Det er jo noget, der virkelig kan splitte gruppen. Det ser jeg meget frem til. Det skal man ikke sige, når man har mikrofon på, faktisk. Velkommen til Mølle TV. Vi er tilbage. Vi skal i gang med styrketræning, og så er der behandling, taktik, endnu mere håndboldtræning på programmet. Så velkommen til en hel dag hos Aalborg Håndbold. Jamen, jeg hader det fucking hæve. Altså, leger sådan en fræser, og så bare fræser det. Jamen, vi havde en fræser i går. Er du ikke klar over? Altså, det ville jo tage mig en uge at fræse det hele op. Så ville du ikke altså, se mig til træning. Vi har sådan noget nede bagved, hvor der både er kompost og bede. Og så er der bare gået skvalderkål i det. Du skal ikke snakke med mig om det, fordi du får mig til at lyde, som om jeg er engageret i det der dumme havearbejde. Jeg hader det, det ved du godt. Vi skulle fælde sådan et træ, det var okay. Jeg skulle bare gå og slæbe ting ud på traileren. Det kan jeg jo. Bare bo i lejlighed. Jamen, vi har droppet det der med lige at kigge noget video og taktik og sådan noget. Det bliver sådan et hus- og havemagasin i dag i stedet for. Søren Ryge, han er vel egentlig også stoppet, han ikke det? Jeg tror ikke, de sender sådan noget med. Stået her, så havde det været rigtigt. Og nu så kommer vi til at stå nede bagved ham. Ja. Det er noget svært for ham her. Ja, lige præcis. Ja. Helt det i midten, hvor filter falder ned på bakken. Ja. Hvis du har René over på venstre bakken. Ja. Vil du med ham? Ja. Super. Det må vi også se. Jeg skal simpelthen lige have meldt mine ankler. Jeg kan også bare sende det til dig, men du skal vide noget. Du gider ikke sidde og lyve på min vej. Det skal man ikke sige, når man har mikrofon på, faktisk. Når man er 37 år gammel og har 30 år, så skal man også lige lusses lidt. Vi går lige ind og får lidt kærlighed hos Rasmus. Ja. Tak skal du have. Det er det allerhelligste. Nu stemmer vi om månedens dårligste fodboldspiller. Det er jo noget, der virkelig kan splitte gruppen. Det ser meget frem til. Den dårlige stemning. Er ikke lige opmærksom på, at der kommer ingen bredt? Hvad med det der 7-6? Jamen, den triste evaluering på forårets første nederlag er over. Nu går vi ind og træner lidt, forbereder os. Vi har meget, vi skal nå endnu. Og det vigtigste foran os, det er jo trods alt fodboldafstemning, hvem der er månedens dårligste. Det starter vi lige med. Det er Lesse. Det er René. Oi, oi, oi. Det er Kløve. Ja. Og det er Jones. Oi. Beklager Jones for fjerde gang. De forstår ikke, hvad du siger. Nej, det er... Det var det, vi nåede i dag. Jeg slutter af med at spise som vanligt, og så siger Akke tak for i dag. Tak for i dag. Hej då. Hej då.